Mange arbejdsløse og gå den samme vej. Tiderne er strenge, fabrikken gik for lidt. Det kunne have været så godt, men nu er det faktisk skidt. Ikke flere penge, fyre fra mit job. Jeg er helt uskyldig, fabrikken holder op. Jeg har slidt og slæbt for dem, nu har de sagt stop. Ikke flere penge, fyre fra mit job. Jeg sprængte akkorden, nej, bevar mig vel. Jeg skulle bare tjene til familien og mig selv. Nu min fagforeningsbog, det aller sidste strå. Masser af fabrikker, men hvor der job er på. Johnny Reimer, kan vi høre nu, er det underholdning? Ja, jeg mener alt form for optrædende underholdning. Så kan der være tale om god og dårlig underholdning. Og jeg mener, det her hører til den gode underholdning. Jeg har Krum allerede bevist, sådan set. Hvem er det underholdning for? Mener du lige netop det her? Det må være... Jeg kan ikke sige nøjagtigt, hvilke mennesker det er, men vi ved i hvert fald, at den melodi har været lavet på grammofonplade tidligere, og har bevist et salg. Og det er altså disse mennesker, det er åbenbart er direkte underholdning for. Så lad os spørge, hvor stort er publikum på den slags underholdning? Så kan vi igen tale om pladepublikum, eller om de mennesker, som blot sidder og lytter i radioen, og har nok i det. Det er også et publikum til denne melodi og til denne gruppe. Men publikum må åbenbart være stort, fordi jeg kan give som eksempel, netop denne her gruppe er netop blevet engageret til en turné i 32 byer i Danmark, hvor de skal rundt og underholde, så der må altså være basis for en bred underholdning. Jamen, hvor mange plader har den solgt? Den nærmer sig 50.000, hvilket ikke er så forfærdeligt meget. Prøv at give mig nogle tal. Hvad er en stor hit, og hvad er en lille hit? Jeg har været med til at producere plader, der har solgt omkring 200 eksemplarer. Og jeg har været med til at producere plader, der har solgt over 100.000. Så det er cirka normen. De 200 er en fiasko. Hvad er nok til at komme ind på hitlister? Det afhænger lidt af tidspunktet på året. I de døde perioder vil jeg regne med, at en 4-5.000 plader skulle være nok i Danmark. Men om den så kan holde sig mere end en eller to uger, det afhænger af, om der stadigvæk er salg i pladen. Hvordan laver man en hit? Ja, bare man vidste det, så vil vi blive meget rige. Det er der ingen mennesker, der ved, men vi kan gå ud fra, at har man en meget ørefaldende melodi, og man har en god og meget ørefaldende tekst, og en populær kunstner, eller en god velegnet kunstner til melodien, og får den ud på det rigtige tidspunkt, så har man en chance for at få en succes. Men man kan aldrig føle sig sikker. Men vil det sige, at de laver plader efter, hvad de selv synes er underholdende? Nej, jeg må indgå et kompromis i det, at jeg må lave plader, dels hvad jeg selv føler er forsvarligt, og hvad jeg føler, folk gerne vil have, hvad der skulle være behov for. For hvis jeg kun lavede til min egen smag, var det ikke sikkert, at der var andre end jeg selv og en lille skare, som synes om lige netop den genre. Men ved at spekulere i, hvad andre synes om, så må man formode, at usikkerheden bliver endnu større. Jo, det må være det samme som at lave radio og fjernsyn. Det skulle også gerne, det skulle man også gerne lave til folk, og ikke for de folk, der laver udsendelsen. Hvad repræsenterer plader, der går på Dansktoppen for dem? Er det en folkelig underholdning, eller er det en fordummende underholdning? Nej, det er jo desværre, det er der ikke mange folk, der ved, kun en lille del af det, der bliver lavet på grammofonplade. Der er en masse ting, som aldrig får lov til at blive spillet på Dansktoppen. Og det gør det hele meget sværere for os andre jo. Men, hvad skal man sige, det er vel nok en bred underholdning. Det er ikke beat-orienterede mennesker, eller folk-orienterede mennesker, som køber disse plader, som er på Dansktoppen. Det er altså den brede befolkning fra 8 år til 70 år. Dansktoppen er for mange mennesker et fordummende begreb. Er det også det for dem? For hvilke mennesker? Jeg tror ikke, det er så forfærdeligt mange mennesker, som man gerne vil gøre det til. Jeg mener, jeg er den lykkelige egenskab, at jeg har rejst Danmark på kryds og tværs
som solist selv, og kender folks indstilling til dansk underholdning. Og jeg ved, hvor glad man er for den genre overalt i Danmark. Ikke flere penge, fyre fra mit job. Jeg er helt uskyldig, fabrikken holder op. Jeg har slidt og slæbt for dem, men nu har de sagt stop. Ikke flere penge, fyre fra mit job.